Så er jeg hjemme igen. Min lummer fugtig lejlighed. Skal man tage noget tøj af? Skal også vaske kælder, de ikke klister. Jeg har spist to franske hotdog. Det er halv pris, det koster så 40 kroner nu, sådan en hotdog. Og det er altså sådan en masse nede i bunden af brødet, kom og fik ud over mine hænder og alle. Så den bliver mange flere over 150 kroner fra. Jeg kom i Netto og fik købt lavpostejer. Og så cykler jeg lige Lidl og henter de der cola, jeg godt kan lide. Det er sådan tre cola lime her. Chips fra Netto. Tjek mit badekar. Jeg har været ude og gøre siderne rent. Dem skal lige sokkerne af, der er sikkert vodt der. Så er der tv-avisen om 40 minutter, klokken 9. Så det bliver altså nogle lov og varme dage, det næste 14 dage også. Det bliver noget solskin og 25 grader, så bliver det altså 30 grader herinde. Lad os lige få noget drink. Yes. Jeg beder om kvittering. Det vil jeg bruge dem til mit video. Når jeg får kvitteringerne og handler og sådan noget, det vil jeg bruge dem på mit video. Netto og Lidl hårde lidt andet på løb. Og så er jeg drik lige med det samme, fordi jeg er sygeligt tørstig. Godt drik, der er vand. Eller det gør vi ikke, fordi jeg tænkte mig at tage en skål chips. Lad os tømme min rygsæk. Altså nogle fornuftige ting har jeg købt. Jeg lavede på snak kartofler og cola og købt Jeg har spist to franske hotdog. Så lad os lige smide lægge de tre cola i køleskab til næste uge, som er tæt på fredag. Fredag formiddag, de havde kun 500 kroner, og jeg har brugt over 1.500 kroner. Jeg har penge købt løbostang. Købt to, de koster så 7 kroner stykke. De smager rigtig godt med chili con carne eller sådan noget. To kiks, der er kun 3% fedt i.
så må købe dem med fremover. Hvor er den chokolade? Jeg tror den koster 6-7 kroner. Den koster 12 kroner. Det er så billigt, kostede 8,75. Det er billigt, det er næsten 1,5 kroner stykke. Så må købe den over denne gang med os. Jeg har så tænkt at spise nu, men jeg lige spise 2 franske hotdog. Så skulle det have sådan en pose bøjse til 10 kroner, men koster altså 15. Så en lille pose der med 7-8 bøjser. 7-8 bøjse, 15 kroner, men det er også 2 kroner stykke. Så man får ikke meget for 15 kroner mere. Nej, jeg købte ikke noget slik, men det gjorde jeg så i lille købte sådan en. Det skulle så bare være 10 kroner, det blev så 15. Jeg skal skifte mine bukser.